Du kan ikke leve op til en topmodel fra Brasilien eller en stand-up komiker fra New York. Det der med, at man spejler sig i dem, man er sammen med til dagligt, det er altså mere afslappende, i stedet for, at du kan ikke leve op til en digital verden at spejle sig i. På Diablo. Får du nervøse trækninger og hjertebanken ved tanken om at få inddraget din smartphone og dit ur, så skal du måske netop lytte med nu. Jeg har fået besøg i studiet af en, som rigtig mange kender, for du har været med i rigtig mange ting. Mange har jo i sin tid mødt dig også på Naturama. Simon Høgmark, godmorgen og velkommen til. Godmorgen, Danny. Jeg skal lige starte med at sige tak, fordi for et par år siden lavede jeg interview med dig, hvor du fortalte det her med det dejlige ved at gå på bare fødder i græs. Jeg kan ikke huske alle de gode ting, men det er jo noget med... Altså, det er noget med altså, magneten i jorden. Ja, ioner og grounding. Og ved du hvad, det virker. Ja. Altså, det virker virkelig så godt. Ej. Det er... Og du har gjort det lige siden? Ja, ikke hver dag, men i hvert fald nogle gange om ugen. Ej, hvor fedt. Det er virkelig fedt. Og det er jo i virkeligheden det handler om her til morgen. Vi har et kæmpe samfundsproblem med folk, der ikke kan mærke sig selv, ikke kan mærke naturen og går rundt og er stresset, og der er meget andet galt. Ja. Det er noget, du blandt andet har lavet altså en PhD om, det her med, hvordan man kan bruge naturen. Ja, lige præcis. Altså, mental usundhed er den største pandemi i verden, ifølge WHO. Så et eller andet skal vi gøre, og den måde, vi gør det på nu, det er i hvert fald ikke den rigtige. Du arbejder jo på flere forskellige felter med at bruge naturen, og nu må du rette mig, men det vel kommer ned til, det er at kunne give slip på alle de ting, der er, og så bruge sig selv og de urkræfter, vi jo har altså opbygget gennem tusinder år i kroppen, ikke? Ja, det er så smart. Naturen har givet os nogle gaver til at reparere os selv. Både fysisk og mentalt. Og det er det, vi faktisk skal til at genlære. Vi skal til at genlære den forbindelse, som vi egentlig har til naturen. Altså genskabe kontakten til naturen. Fordi at vores krop kan jo faktisk reparere sig selv. Og det, der sker, når vi er ude i naturen, det er, at der finder naturen selv, den reparerer sig selv, den nivellerer faktisk. Den regulerer sig selv og skaber en balance. Det kan vi måle og veje nu. Og det er jo noget, der kan give mange af os et bedre liv. Og så tænker jeg, hvorfor gør vi bare ikke alle sammen det? Hvorfor bruger vi ikke naturen? Ja, og det er jo det, vi arbejder på. Hvordan kan vi få naturen ind i alt? Ind i vores måde at arbejde med den mentale sundhed, vores fysiske sundhed. Hvordan får vi den ind i ledelse og i organisationer? Fordi at hvis vi lærer at arbejde med naturen, så har vi alverdens muligheder for at lave en bedre verden til vores børn og børnebørn. Jeg ved, du er rundt og holder foredrag en masse steder og arbejder altså rigtig meget med det her. Mm. Er der faktisk en bevægelse i gang? Er der flere og flere, der begynder at se lyset og se, jamen, altså, det vi har fået ind altså gennem generationer, det skal vi bruge? Ja, altså dengang jeg startede for 15-20 år siden om at fortælle omkring det her, så rystede mange på hovedet af mig. Det gør man ikke i dag. Jeg skal overhovedet ikke, altså ved det, også fordi der er kommet så meget tv på det, og der kommer så meget forskning på det, og så er det en global bevægelse, vi kan se, der strømmer ind. Og Danmark er faktisk ikke first mover, vi har first followers. Så ved det, og det giver håb, fordi at det er der, løsningen er på mange af de udfordringer, vi har. Og i løbet af efteråret bliver der sat endnu mere fokus på det med et tv-program. Og det er faktisk derfor, jeg inviterede studiet i dag, fordi I mangler yngre mandlige deltagere. Et tv-program, hvor I tager smartphone og ur og alt muligt for deltagerne, og så skal de klare sig i 6 dage i naturen. Og det skal det handle om lige om lidt. Måske er det dig, der skal være med i programmet. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, one. Her til morgen er der besøg i studiet af Simon Høgmark, som mange jo nok kender fra mange forskellige ting. Du har også i sin tid været på Naturama. Jeg søgte på Google, og der var faktisk en masse videoer fra Naturama, der stadigvæk er rigtig fede at se på. Du har en Ph.D. i naturpsykologi, og nu må du rende mig, hvis jeg tager fejl, men som læberen vil jeg sige, jamen det handler jo om det her med, hvad kan naturen gøre for sindet? Hvordan kan vi få det bedre mentalt ved at bruge naturen? Ja, og komme tilbage til naturens cykluser. At leve efter, om det er forår, sommer, efterår og vinter. Alle de der cykluser, vi er tilpasset til organisk, det er vi separeret os fra. Og det er nogle af de rytmer, vi skal ind i igen og arbejde sammen med. I uge 36, der skal I optage et... Der skal I optage et tv-program, som bliver vist i løbet af efteråret. Og der søger I faktisk deltagere. Det er drenge mellem 19 og 25 år, I gerne vil have fat på, og det skal være nogen, der er klar til at smide uret og smartphonen i hvert fald i 6 dage. Ja, det er. Vi har piger nok, og vi mangler nogle drenge, så derfor så vil vi gerne invitere jer med på et eventyr. Altså et eventyr. Vi tager jer med over til det smukkeste sted, en af de smukkeste steder i Danmark. Det er på Bornholm, og der skal I simpelthen helt tilbage til naturen. Så derfor så det vil være en gave. I får sådan en ægte pause i det her meget travle liv, I har.
Så derfor så vil jeg gerne opfordre drenge mellem 19 og 25 år om at kontakte os. Og så, så vil vi gerne tage jer med på et eventyr. Og det du gør, det er, at du skriver en e-mail til info-snablag vinatur. Send gerne lige et par linjer om dig selv. Og så et minuts videosnas, og så bliver du altså kontaktet. Men det du gør, det er, at du sender en e-mail til info@vinatur.dk. Jeg har ikke lavet lige præcis det her før, men jeg har jo lavet lignende ting. Altså, hvad sker der med for eksempel unge drenge, når du siger, så er det phonen, så er det uret? Ja, det første, de siger, det er, der slukkes lyset i øjnene på den. Men det, der sker bare efter en dag, det er, at de gør sådan her, hvor er det rart, altså. De render rundt og spejler sig i en digital verden. Du kan ikke leve op til en topmodel fra Brasilien eller en stand-up komiker fra New York. Det der med, at man spejler sig i dem, man er sammen med til dagligt, det er altså mere afslappende, i stedet for, at du kan ikke leve op til en digital verden at spejle sig i. Så det med at få en pause, det kan vi simpelthen se, og det siger alle, jeg har haft igennem, alle, det er simpelthen en leasing for sjælen. Så selvom de måske lige første reaktion er, min smartphone. Ja, men så, det ender godt. Det ender godt. Simon, som altid en stor fornøjelse at have dig på besøg. Du kan altså komme med i programmet, hvis du er en ung herre mellem 19 og 25 år. Skriv en e-mail til info@vinatur.dk. Der skriver du også lige et par linjer om dig selv, og vedhæft så en videofil på et minuts tid. Og så bliver du altså kontaktet af arrangørerne af programmet. Jeg glæder mig til at se programmet i tv. Det bliver efteråret, det kommer. Det kommer i det bliver vist i oktober og november. Så den bedste sendetid. Ej, hvor godt. Det bliver et eventyr. Ja, og du kan altså komme med. Bare skriv til info@vinatur. Simon, tak for besøget, og så have en rigtig dejlig sommer. Tusind tak, fordi jeg må komme ind. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.